Hej og velkommen til den her YouTube-video. I dag så skal vi spille det her igen. Og vi har stadigvæk en gæst, som der er med. Og bare lige, vi blev sygt gode. Som vi kan se. Oh my god, jeg bliver spam traded. Den der fik jeg altså spawner. Jeg gør noget på min telefon. Bare lige vi kommer meget længere. Eller jeg kommer meget længere på den her Super Rebirth 2. Det er nærmest halvvejs. Jeg tror den næste den er guld. Nej, fordi de der dem der ikke har sådan vildt meget på de er dårlige. Der står nej. Ja. Og det her det er den anden pisse. Du ved, at jeg får meget, fordi jeg klikker hele tiden. Så på, hvor hurtigt jeg klikker bare på dine afsnit. Ja, det er jo bare nemt. Prøv at tænke på din Super Rebirth. Ja. Ja, undskyld. Ej, nu mangler jeg et. Tilbage til... Okay, Super Rebirth, den gik ikke så meget. Jeg liker det fra den Super Rebirth.
sige. Jeg tror, jeg overvejer bare at gå over Hatchum, ikke at sætte speeden op. Jeg går også lige over til det. Altså, jeg har 7 Q. Lad os ikke bare lige komme op på 10 Q. Jo. De der Det er 9 Q præcis. Men jeg har bedre vækst end dig. Ja. Du har de her, han har de her 2, bare 3 af dem. Og jeg har lavet 2 til dig. Ja. Og jeg har hatchet 1 til dig. Det var det før var det kun mig, der kunne finde ud af at hatche de her legendary. Men det kan du hatche mythic. Den her næse, jeg ved ikke, sådan et stort i mit hoved. Lad os håbe, at det går godt. Jeg håber virkelig, vi kan få noget godt nu. Det er jo det, vi prøver. Vi prøver rent faktisk at få den der på 1 trillion. Og det er bare svært. Den er på 0,01% chance for at få. Jeg håber virkelig, det går godt med at hatche. Men du? Elias, kan man godt slå med logoen? Ja. Ja. Jeg tænker egentlig bare, at jeg sætter speed op nu. Eller, ja, jeg skal lige over det godt her. Så lige noget på det. Ja. 10 quadrillion til ingen penge. Jeg mangler bare ikke meget, til at komme op til den der sol. Elias, prøv at se. Har du vist noget også pladsen her? Ja, jeg bare holder op med det. Hvorfor? Så må jeg komme med den. Den har altså ikke, det er så ikke ordentligt fast. Ja. Men jeg synes, det er fedt. Ja, den der kommer han ikke til at stå nu. Det er ikke rigtig noget, der betyder noget for mig. Alle de der ting, det er nogen, alle de der ting, det er nogen selv betalt for. Udover mange, som på Switch og det der headset, der står helt bagefter. Hvad? Nej, alle de der controller har jeg selv betalt for. Jo. Jamen, det var der, hvor jeg ikke gad at have den, og så smidt jeg bare papper ud. Så må vi se, her. Okay. Og så kan vi op.
fræk meget. Eller nu må jeg hele vejen op på 30 kub. Jeg starter lige med 25. Nu har jeg ikke spillet her. Ja. Jeg tænker ikke, det giver bare se på mig, at jeg står i fuld. Ja. Det betyder så bare. Så jeg tænker, at jeg tager speed op nu. Sådan, ja, nu er vi tilbage alle sammen. Og lad os se, hvor mange vi fik af de her legendaries. Så 1, 2, okay, så 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 legendaries har jeg. Og 2 af de her. Ja. Mythic, den her for 10, for 1, 3, 0. Nu bliver jeg inde på videoen af, og vi ses. Husk at like og subscribe.